man og lærer noget nyt. Og man får et nyt sammenhold. Ja. Ja. Vi laver en danse os selv. Og så i skolen, så må vi også tænke noget sammen. Meget afslappet, ja. Man skal danse meget. Koreografi. Eller alle mulige forskellige lege. Eller noget, en sang kunne sætte på, så skal vi bare danse, hvad vi har lyst til. Seven.